Det vigtigste ved at være iværksætter er, at man er konkurrencedygtig. Det kan ikke nytte noget, at man er flittig og talentfuld og kreativ og alt det, der skal til for at være en god iværksætter, hvis ikke det produkt eller den serviceydelse, man producerer, er bedre end det, konkurrenterne har. Det, der gælder for A.P. Møller og for Lego og Novo Nordisk og Carlsberg, det gælder altså også for iværksætteren. Man skal være konkurrencedygtig. Be number one or get out of the market, som amerikanerne siger, eller som vi siger på dansk, vind eller forsvind. Hvis man overvejer at blive firmastarter eller iværksætter, så er der en ting, der er vigtigt til at begynde med, og det er, om man tør drømme. Jeg vil endda gå så vidt som at sige dagdrømme. Alle gode ting kommer ud af en drøm. Mange drømme bliver ikke til noget, men hvis man er en ordentlig og dygtig iværksætter, så drømmer man, hvad nu hvis jeg kunne gøre sådan og sådan. Og drømmen bliver til en vision. Visionen bliver til en plan, og planen bliver til virkelighed, hvis man er rigtig dygtig. Så det er det vigtigste, at iværksættere, der gerne vil starte firmaer, og som ikke kan drømme, de bliver ikke til noget, fordi så kan de ikke sætte sig nogle mål. Det næste, man også skal tænke på, det er, hvordan man selv er, om man er en pioner eller man er en pivot. Fordi hvis man er sådan et flokdyr, der kan lide at arbejde i større hold, uden at tage for meget ansvar og gemme sig lidt bag andre mennesker, skal man ikke være iværksætter. Men hvis man hører til dem, der går på junglestien i gåsegang efter de andre, og pludselig tager sin machete og går til højre ind i vildnis og begynder at hugge sig en anden vej, fordi man tror, man kommer hurtigere og kortere til målet, så har man kernen til at være en iværksætter. Det er noget med de menneskelige egenskaber, og det skal man have. Det er også vigtigt for en kommende iværksætter at tage bestik af sig selv, om man er sådan en gearløs type, eller om man er mere til teamwork. De fleste succesrige virksomheder bliver ikke skabt af én mand, som man tænkte i gamle dage, der stod i sin garage og pludselig fik et fantastisk idé. Det bliver skabt af 4-5 mennesker, som hver dækker et område. Nogle er dygtige til det tekniske, nogen kan noget administration, nogen er dygtige til at sælge, og det er vigtigt, at man er et hold, der kan sammen, fordi så kan man græde sammen, og man kan juble sammen, og man kan skabe en masse synergi ved, at man løser tingene sammen. Så jeg vil råde alle kommende iværksættere til at sætte et hold sammen, sådan at det ikke kun bliver en enmandsoperation. Det er også vigtigt for den kommende iværksætter, at man ikke sætter en større operation i gang med noget, som andre allerede har opfundet. Der er ikke meget grin ved at starte produktion og produktudvikling, hvis der sidder en japansk gruppe eller nogen i Singapore, som allerede har opfundet den ydelse eller det produkt, man er i gang med. Så derfor er det vigtigt, at man laver sin desk research, og det er nemt at lave i dag, fordi vi har via nettet adgang til alle mulige data. Så det er regel nummer et, det er se dig godt for, inden du sætter for meget i gang, for at se, om der er nogen, der har været der før dig selv, og det gælder selvfølgelig også med sådan noget som patenter, kan man nemt undersøge, om andre har indgivet en patentansøgning, sådan at man kan spare sig det, hvis det allerede er opfundet. Skal man sikre sig finansiering. Det er noget af det allersværeste i Danmark, fordi der er næsten ingen penge til iværksætterne, medmindre det er en neglesalon eller en karpelattevogn. Hvis det er noget, der er lidt tungere, industri, håndværk, mere avanceret IT, det er kapitalkrævende, og det er næsten ikke til at få. Men der er det altså vigtigt, at iværksætterholdet forsøger at skaffe sig penge, helst til 3 års drift, fordi så har man arbejdsro. Det er en tragedie, at man har sat alt i himmel og jord i bevægelse, og i fuld gang med at skabe noget spændende, og så efter 6 måneder er man løbet tør for penge, og man kan ikke få nogen. Iværksætteren skal også huske på, at kvalitetsledelse er ikke det samme som teknisk ekspertise. Alt for mange iværksætterfirmaer får den leder, som er kommet med ideen, og det er tit en dårlig leder, men måske en god tekniker. Ledelse er at skabe resultater gennem andre mennesker, og ikke være den bedste til teknik. Og der bør det team, der starter, finde ud af, hvem er den bedste topleder af os, og det behøver ikke være opfinderen eller den, der har taget initiativet til det. Så skal man lave en forretningsplan. Hvis ikke man ved, hvor man vil hen, så fører alle veje til målet, og den forretningsplan behøver ikke være en telefonbogstyk
strategisk plan. Det kan være en bullet point punktplan på måske kun 15-20 punkter, men man bliver nødt til at finde ud af, hvor er det, jeg vil hen, og hvordan vil jeg nå mit mål, sådan at alle er klar over, hvordan planen ser ud, hvad målet er, og hvad strategierne er for at nå målet. Familie og privatliv er også vigtigt. Det kan ikke nytte noget at sige til sin kone eller til sin kæreste efter et halvt år, at man bliver nødt til de næste to år at leve af pizza og cola og arbejde 18 timer. Man skal lave en aftale med sin familie og de sine nærmeste om, hvad der skal ofres for at nå det her. Og hvis ikke man har den aftale inden, så er der mange ægteskaber og parforhold, der går i stykker. Og selv de bedste iværksættere kan ikke tåle at have en knaldhård arbejdsdag og et smadret familieliv. Så skal vi også huske på, når vi vælger vores medarbejdere, at vi skal have vildænder, men vildænder kan godt flyve i formation. Så det vigtigste er at få kombinationen af nogen, der tør svømme op mod strømmen, gør det uventet, men også af flittige myrer, der kan arbejde sammen i hold og sørge for, at man løser problemerne sammen. Min erfaring viser, at netop den der blanding af folk, der er innovative og vanskelige at kontrollere, men samtidig kan arbejde disciplineret sammen i hold, det er dem, der skaber de store værdier til virksomhederne. Og det sidste råd, jeg vil give, det er, lad være med at tro på, at I kan klare alting alene. Det er en god idé at alliere sig med noget professionel rådgivning. Der er brug for en advokat, der er brug for en god revisor, der er brug for nogen, der kan noget økonomistyring. Og har man ikke råd til det, så er der næsten altid nogen i familien, der gerne vil give en hånd med, som har nogle af de her faglige kompetencer. Så sørg for at klæde jer ordentligt på med noget professionel rådgivning, ikke mindst i begyndelsen. For en hel del år siden besluttede regering og administration i den amerikanske delstat Californien, at man ville være et super vækst- og innovationsland. Og man vidste, at måden at gøre det på, det var at skabe ideelle forhold for iværksætterne og for firmastarterne. Og derfor tilrettelagde man sit skattesystem og sit finansieringssystem og sit rådgivningssystem, sådan at iværksættere fra hele verden kunne strømme ind. Og det har betydet, at Californien, der jo kun er en amerikansk delstat, i dag har verdens 12. stærkeste økonomi. I Danmark er det lige omvendt. I Danmark er ekstremt erhvervsfjendtligt, og skiftende politiske regeringer har intet gjort de sidste 20 år for netop at fremme vækst- og iværksættermiljøet. Tværtimod har man gjort, hvad man kunne for at forhindre det, blandt andet ved at indføre iværksætterskatten, der fuldstændig standsede kapitaltilførselen til iværksættermiljøet. Derfor er det vigtigt, at hvis man vil være iværksætter, at tænke på, at nok kan man have sine gode planer og sin innovation og sin konkurrencedygtige opfindelse. Men hvis ikke man har penge til det, så kan det alt sammen ikke nytte noget. Og derfor er kapitaljagten noget af det allervigtigste i Danmark, fordi det er det sværeste. Og der må man se bredt, og det er derfor, at jeg kun kan også råde folk til at se uden for Danmarks grænser. Der findes en lang række miljøer, blandt andet Singapore og andre steder, hvor det er nemmere at få kapital og nemmere at få støtte og bedre rammer for iværksætteriet. Så hvis man alligevel har modet til at starte en virksomhed, så hvorfor ikke starte den i Singapore i stedet for i Kolding? Det er ekstremt vigtigt for Danmark, at vi har iværksættere. Vi har brug for, at vi som dansk familie tjener flere penge. Vi kan ikke spare os til øget velstand. Og vi ved fra en lang række undersøgelser, at selvom de store, stærke virksomheder, som Novo Nordisk og A.P. Møller og Carlsberg og Grundfos, er den solide fundament under dansk økonomi, så kommer væksten i nye arbejdspladser. Det kommer fra virksomheder, der er nye eller nystartet, som ikke var her for 10-15 år siden. Og derfor er iværksætteriet meget vigtigt for Danmark. Det er desværre ikke gået op for politikerne, som er stort set ligeglade, eller forsøger at kompensere med små tyndbenede låneordninger og iværksætterkurser og den slags ting. Men det er ikke det, der skal til. Vi har brug for først og fremmest en skattereform, som bringer indkomstskatten ned på en 40-45%, så den flugter med EU-niveauet. Og så har vi brug for frem for alt en stor og stærk iværksætterfond, som kan købe aktier i nystartede virksomheder, hvad enten det er håndværk, industri, handel, IT, hvad det kan være.
Og så har vi også brug for en højnelse af standarden, en elitisering af universiteter og højere læreanstalter og et meget snævere samarbejde mellem iværksættermiljøet og det akademiske miljø på samme måde, som man har det i Californien. Hvis vi kan det, så kan vi også nå det mål, som regeringen har sat sig om at få 150.000 nye arbejdspladser inden for de næste 10 år. Men hvis ikke vi gør noget ved det, så kommer de med garanti ikke. Min egen bedste oplevelse som iværksætter, den har jeg lige haft, fordi Bavaria Nordic, som jeg grundlagde for en hel del år siden, har netop modtaget sin europæiske godkendelse for vores første produkt, nemlig den koppevaccine, der hedder Imvanex, som nu kan sælges frit i hele EU til mere end 450 millioner mennesker. Og det er jo kronen på værket for enhver iværksætter. Det er, når han får sit første konkurrencedygtige produkt på markedet. Så det har været en stor dag at se Bavaria Nordic gå fra at være et biotech-selskab til en farmaceutisk industri. Men før den tid må man også nok sige, at det har været op ad bakke. Og det ved de fleste iværksættere, at det er ikke det samme som at arbejde i en stor virksomhed, så også kan have sine fiaskoer og sine triumfer, men der er ligesom noget mere energi, og man er mange flere om at bære byrderne, så det gør ikke så ondt. I en iværksættervirksomhed, der er øretæverne, de falder prompte og med det samme, fordi man er ikke så mange, og fordi at nederlagene koster dyrt, og det er svært at rejse penge. Så hvis ikke man har den der stædighed, som gør, at når man smider hesten, så rejser man sig op og tør blodet af næsen og børster støvet af frakken og sætter sig op igen, så skal man ikke være iværksætter. Men det bærer også glæden i sig selv, for tit er det altså ikke triumfen, der er giver den største livskvalitet, men det er kampen hen ad vejen. Jeg bliver ofte stillet det spørgsmål, hvorfor jeg er blevet iværksætter, og det kan jeg da godt forstå, fordi jeg har haft min karriere i industrien med en lang række direktørposter. Men det er som ofte sådan ret tilfældigt. Da Novo Nordisk købte den virksomhed, hvor jeg var administrerende direktør, nemlig Ferrosengruppen, der fik jeg det gode råd af den nu afdøde direktør Overø, at jeg kunne jo købe et af de selskaber i Ferrosengruppen, som Novo Nordisk alligevel ville sælge fra. Og det gjorde jeg så, og kunne sælge det selskabet Danokemo efter nogle år med en god fortjeneste. Og derfor blev det muligt at kapitalisere et nyt selskab op, der var Neurosearch. Og efter nogle år, så blev det så Bavaria Nordic. Men det var en tilfældighed, og det skal man også være åben for, når det viser sig. Fordi i iværksætteriet, der er også et element af held og uheld i det, som man ikke kan kontrollere. Det minder mig om en gammel søofficer, som jeg kendte, som i mange år havde sejlet op i Tågehavet i Færøerne og Island, og jeg sagde, hvordan kunne du dog undgå at støde på alle de fæle klipper og skær, der er der med dit flådefartøj? Og han sagde, at der skal held til. Og i stedet for at sige, at jeg er enormt dygtig. Og så det gælder også for iværksætterne. Vi skal være dygtige, men vi skal også være heldige.